Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Så i dag skal jeg lave en makeup video, men det bliver også en lidt grineren video, fordi at jeg sådan skal fortælle nogle facts om mig selv. Jeg har lidt set det her sådan på TikTok, sådan med at man sidder og lægger makeup, mens man fortæller fun facts om sig selv. Så det tænkte jeg altså kunne være mega grineren at prøve. I dag skal jeg hjem og spise hos min mor, så jeg lægger bare sådan min hverdagsmakeup, sådan lidt en let, men alligevel sådan ret flot sommermakeup. Og så vil jeg altså løbende fortælle de her fun facts om mig selv. Jeg har dog lavet et lille twist i den her video, og det er, at jeg også lige har fået skrevet til nogle af mine veninder og spurgt, om de har nogle fun facts om mig. For det kan jo være, at de har noget grineren om mig, som jeg ikke selv sådan ville skrive eller sige om mig selv. Så jeg bliver også lidt exposed i den her video. Der er kun tre af mine veninder, der ligesom har nået at svare, men det er nogle rigtig gode ting, de har fået skrevet, og jeg glæder mig helt til, at oh my god. Lad os bare sige, at I ligesom får mig virkelig at kende i den her video, fordi at jeg er jo mig selv, og I kender mig jo allerede, men sådan, man er også bare sådan lidt sådan, ikke anderledes, men sådan, der er også bare rigtig mange ting, I ikke ved, som sådan for eksempel, man kun ved, hvis man kender mig sådan som privatperson-agtig. Så det bliver virkelig, virkelig sjovt, og jeg tænker bare, at vi skal have en hyggelig stund sammen her. Så lad os egentlig bare begynde. Jeg tænker lige, at jeg sætter mit hår op, så er det lidt nemmere at lægge sin makeup. Så det første fact, det er, at jeg er ekstremt generet. Eller jeg vil sige, at jeg har altid været ekstremt generet. Det var i hvert fald noget, som jeg meget var, da jeg var mindre, men jeg kan også virkelig godt mærke sådan stadigvæk den dag i dag, at jeg godt kan være ret generet. Jeg kan være generet, når jeg for eksempel skal til familiearrangementer og skal gå rundt og sige hej til alle. Ikke sådan min tætte familie, men måske hvis det er sådan nogen af familiens familie og sådan kusiner og fætre på forskellige familieled og sådan noget. Der kan jeg godt mærke sådan, at jeg bliver ret generet. Hvis jeg for eksempel bare skal sådan der spørge efter regningen eller have fat i en tjener, kan jeg også blive ekstremt generet. Og det var især noget, som jeg som sagt var, da jeg var lille, men jeg vil sige, at jeg med årene er blevet meget bedre ligesom til at bearbejde det. Jeg er blevet meget mere sådan åben og, hvad siger man, voksen, fordi når man bliver kommer op i alderen og skal møde andre mennesker, og for eksempel mig har skulle til sådan møder med sådan ægte voksne mennesker og sådan noget, så er man bare nødt til at pakke det der væk og virkelig bare sådan, ja, yeah. Den næste fact, den er lidt lol, og sådan alle mine OG-seere, I ved den. Jeg har en hudflap på min venstre øreflip. Kan I se den? Den er vitterligt lige der. Det er en hudflap, jeg er blevet født med, og den er sådan virkelig flot faktisk. Den er sådan rund og sådan sidder ret pænt. Der er rigtig mange, der sådan førhen har troet, det var en ørering, og sådan min papbror, dengang vi mødte hinanden første gang, var han sådan, du har en pasta på øret, fordi vi sad og spiste spaghetti med kødsovs. Så ja, den har jeg bare født med, og fun fact igen, det var, da jeg blev født, så sagde lægen, at jeg var lidt defekt. Og så viste de ligesom mine forældre den her hudflap, ligesom lige når man bliver født, så skal man lige undersøge, om man har 5 fingre og 5 tær. Og der fortalte de så min far, at jeg var lidt defekt, og det blev han så lidt sur over, fordi at jeg var da ikke defekt med sådan en lille klump her på øret. Men jeg har aldrig fået klippet den af eller noget, selvom jeg er blevet tilbudt det. Men jeg synes bare, det er meget grinerende at have den. Det er ikke fordi, jeg synes, den er grim. Den er ligesom bare blevet en del af mig nu. Og jeg har også fået at vide, at det kunne potentielt have været en tvilling. Det er lidt sjovt. Den næste fun fact, det er, at jeg virkelig sådan der interesserer mig for historie. Det var også mit yndlingsfag, da jeg gik i skole. Jeg endte også med et tital i historie på gymnasiet, så det er jeg mega glad for. Og bare generelt, siden jeg kom op i teenageårene, så har jeg bare altid virkelig interesseret mig for sådan gamle dage, og sådan, jeg kan sidde og bruge timevis på og sådan nørde sådan nogle gamle arkivklip fra København. Jeg fandt sådan en hjemmeside, hvor man kunne se gamle arkivklip, og så var det sådan noget med, da Købmagergade blev officielt åbnet som gågade, hvor der var sådan en interviewer, og man gik ned igennem Købmagergade. Det var sjovt, for jeg bor jo her nu. Jeg synes sådan noget, det interesserer mig sindssygt meget, og jeg sad også og skrev mine følger her forleden med sådan, hvis træer og sådan bygninger kunne snakke. Altså hvis de kunne fortælle alle de ting, der er sket. Sådan, og jeg tænker også nogle gange sådan, hvordan må min lejlighed have været i gamle dage, og hvordan sådan de her stuer har set ud, og sådan hvilke møbler der har været, og hvem der har boet her. Sådan noget synes jeg bare er sindssygt interessant, og jeg ved seriøst også alt om 2. verdenskrig og krigen 1864. Og jeg har set alle danske film og serier, der handler om historie og sådan alt det der. Jeg synes, det er virkelig spændende og fedt, når de ligesom sådan er baseret på ægte hændelser. Jeg kan blive så mindfucked over, hvordan tiden ændrer sig, sådan hvordan det var engang. Sådan for eksempel så sad jeg og snakkede med min mormor og min mor, med at sådan, hvis man skulle booke en rejse, så skulle man ind på sådan et kontor, og sådan, det er også derfor, jeg elsker at se film på den gang, og sådan, så kunne man virkelig se, hvordan det sådan var og sådan noget der. Nå, men i hvert fald historie, det synes jeg er totalt interessant, og jeg sidder og hører podcast om sådan historie og sådan noget, så ja, det er måske ikke særlig mange, der vidste. Så har jeg også en fun fact fra da jeg var lille, og det var faktisk, at jeg sad og skrev min egen skønlitteraturbøger på Word. Jeg havde lige sådan lært at bruge en computer, og
vi havde sådan en computer stående i vores stue, og der var ligesom Word, og jeg synes, det var vildt sejt, sådan at man bare sådan kunne skrive sine egne ting og sådan noget der. Så jeg begyndte at sidde og skrive min egen historie. En gang, der havde jeg en papsøster, fordi min mor var kæreste med en, der havde en datter. Og hun var lige nogle år ældre end mig, så det var da jeg ikke sådan helt kunne skrive selv. Så sad jeg og sagde, hvad jeg ville skrive i min bog, og så skrev hun det ned, og det kunne vi bare bruge lang tid på. Det var ret sjovt. Og så skrev jeg bøger om sådan nogle veninder, der var på sådan en rideskole og sådan noget der. Det var ret sjovt. Men det var vitterligt, hvad jeg sad og lavede. Jeg kan huske, jeg sad også, og så havde jeg sådan gemt den både på min mors og min fars computer. Jeg er skilsmissebarn. Så når jeg ligesom var hos min far, så kunne jeg sådan skrive videre på den og sådan noget der. Det var seriøst det, jeg sad og lavede. Næste sådan fun fact, det er, at jeg er sådan ret indadvendt, når man sådan møder mig første gang. Men lige så snart man kender mig, så er jeg ekstremt udadvendt. Jeg fortæller sådan mine veninder alt, og sådan, jeg er virkelig ikke særlig hemmelighedsfuld, når det kommer til mine veninder og sådan folk, jeg kender. Også bare sådan, hvis du bare lige kender mig sådan lidt, eller vi var for det bekendte, så kan jeg snilt sådan åbne op og fortælle alt muligt, og sådan, jeg virkelig åbne mig op, og jeg tror også, jeg har rigtig nemt ved sådan at stole på folk. Jeg ved ikke, om jeg er sådan lidt naiv på det punkt. Da jeg var lille, stolede jeg alt for meget på folk, og det har man ligesom lært på den hårde måde. Men jeg er også virkelig blevet en menneskekender gennem årene, så jeg, det er som om, jeg sådan lidt godt ved, hvem jeg ligesom lige kan lukke ind. Så er der også en fun fact, der hedder, at jeg har et temperament, der siger spar 2. Altså, jeg var virkelig nem som lille. Det var ikke, fordi jeg var sådan en unge og sådan noget der. Der var jeg faktisk virkelig nemt og sådan stille og rolig og som sagt helt generet og ikke sagde så meget. Og jeg har egentlig fået at vide mine forældre, at jeg var rimelig nem og glad og positiv. Det var mere sådan, da jeg kom op i sådan 13 års alderen, at jeg begyndte at få sådan lidt aggressionsproblemer. Som om jeg ikke helt kunne sådan forstå den vrede, der lige pludselig kom, når jeg blev sur. Og det har også bare resulteret i, at jeg virkelig nogle gange virkelig kan blive sur. Og det er bunder i, sådan, når jeg ikke føler, at sådan folk er retfærdige. Jeg er i hvert fald virkelig sådan et retfærdighedsmenneske, så jeg er virkelig heller ikke bleg for at tage en konfrontation op, hvis den skal tages. Hvis der for eksempel er nogen, der sidder mega sexistiske, eller hvis der er nogen, der siger noget dumt, eller jeg føler mig dumt behandlet, eller hvis der er en, der har sagt et eller andet grimt til mig, så er jeg ikke bleg for ligesom at konfrontere personen. Og jeg kan virkelig nogle gange være sådan der, hvor jeg virkelig skal tælle til 10. Altså sådan, jeg ved, mine venner også nogle gange, tæl til 10, Louise. Fuck, jeg exposer mig selv lige nu. Igennem årene, der har jeg faktisk også gået til ret mange sportsgrene og sådan aktiviteter-agtigt. Da jeg var helt lille, der gik jeg til ballet, og så skiftede det ligesom hen til, at jeg gik til dans i ret mange år. Ikke fordi jeg er sådan god til at danse nu, jeg danser bare på floor i byen. Det var mere sådan, da jeg var lille, jeg gik til dans, og der gik jeg både til sådan noget hip-hop og street og sådan noget der. Så har jeg gået til fotografi. Det kan jeg huske, jeg gik til hver gang om fredagen, og der gik jeg sammen med min lillebror Ludvig. Så der lærte vi sådan at skulle tage billeder og sådan noget med vinkler og fokus og kamera og sådan noget der. Så jeg gået til spejder i ekstremt mange år. Det var de grønne pigespejder i Timotheuskirken i Valby, og det husker jeg bare mega fed tid med alle de der mærker på den der grønne skjorte, vi havde, og ud og sove i shelter og have natteløb og ud og bare virkelig leve som spejder og bare lave sådan fede aktiviteter. Det var virkelig nice. Det er fedt at gå til spejder. Det var så nice at gå til spejder. Og derudover så har jeg også gået til springgymnastik. Lige i starten, der blev jeg faktisk mega glad for at lave flikflak. Men så ramte min træners næse med mit knæ eller et eller andet, som brækkede næsen og sådan noget der. Og så lige siden da, så kunne jeg slet ikke lave flikflak. Det var bare som om, det havde sat sig i mig, og så synes jeg faktisk ikke, det var særlig sjovt, sådan, fordi der var sådan nogle ting, jeg ikke bare turde. Jeg turde ikke tingene længere. Så det havde virkelig sat sig i mig, at min træner havde brækket sin næse på grund af mig. Men jeg gik alligevel til det i sådan, okay, mange år, det gjorde jeg sammen med Dyveke. Gik på noget, der hed Springmix. Så har jeg også gået til atletik. Det gjorde jeg, da jeg gik i 7. klasse. Og så gik jeg faktisk ikke til noget i virkelig mange år, men så startede jeg så til håndbold igen, fordi det gik jeg nemlig også til, da jeg var mindre. Og det har jeg så startet til nu igen, og har gået til i 2 år nu. Altså fra da jeg var ældre, så sammenlagt har jeg måske gået til det i sådan 3 år. Næste fun fact, det er, at jeg er en rigtig spontan person, og sådan, jeg tænker bare ikke så meget over tingene. Da jeg flyttede ind her, så var min far ret tit på besøg, fordi han skulle sådan sætte nogle ting op og sådan hjælpe mig med lige at sådan sætte nogle lamper på plads og sådan noget der. Og så da han skulle hænge mit fjernsyn op på væggen, så var han sådan, skal det hænge her? Og jeg var bare sådan, ja ja. Og han var sådan, at det var mega nemt altid at være hjemme hos mig, for jeg var bare sådan, ja ja, bare gør det, det er fint. Ja, ja. Så jeg har ligesom også ekstremt nemt til at tage beslutninger. Jeg er ikke sådan en, der tænker vildt meget over tingene. Jeg er meget bare sådan, ja, sådan er det, og så sådan gør vi bare agtigt. Et eksempel er også sådan, hvis jeg for eksempel er i sommerhus med mine veninder eller sådan noget der, og vi skal finde ud af, hvad vi skal have til aftensmad. Der er jeg altid bare den, der er sådan, ja, ja, whatever. Eller sådan, altså jeg er aldrig den, der er sådan
stedig, hvad det angår, sådan, hvad vi skal have, og sådan, virkelig har sådan, de der ting med sådan her, skal det gå-agtigt. Der lader jeg egentlig bare lidt mere de andre tage den. En næste fun fact er, at hvis jeg skulle have en superkraft eller et eller andet, så skulle det helt klart være at rejse i tiden. Som nævnt tidligere, så interesserer jeg mig sindssygt meget for historie, så jeg gad så godt ligesom komme tilbage til sådan, for eksempel da mine forældre var unge, og se, hvordan det var dengang. Eller dengang internettet ikke findes, og der kun fandtes fysiske penge, eller for eksempel gå en tur ned igennem København i sådan starten af 1900-tallet, og sådan, jeg ville seriøst gøre alt for det, jeg synes, det ville være så spændende. Bare sådan komme tilbage til gamle dage, og ligesom se, hvordan det hele fungerede, og hvordan det var. Altså, jeg tror også, det ville være mega skræmmende, men sådan, jeg synes, sådan noget der er så interessant. Virkelig. Det næste fun fact, dem, der kender mig privat, de ved alle sammen godt, at det, jeg bliver kaldt af min familie, det er ikke Louise, men det er Lutzi. Det er min mor, der sådan fandt på det, og sådan, det ved jeg ikke. Det er bare sådan, ja, min far kalder mig det også nogle gange, fordi han har det fra min mor. Og min mors familie kalder mig også bare Lutzi, og sådan, jeg bliver bare kaldt Lutzi. Og så nogle gange, så kalder mine veninder mig det også, og så er jeg sådan, hvor fanden er jeg det fra? Men ja, sådan, i privat, så bliver jeg kaldt Lutzi. Så det er sådan mit kælenavn. Andet fun fact, det er, at jeg oprindeligt er enebarn, og det vil sige, at det er min mor og far, der ligesom har mig sammen. Så blev de skilt, lige da jeg var startet i 0. klasse. Og så efterfølgende, så har jeg faktisk fået 4 pap- og halvbrødre. Og det vil så sige, at min mor fandt sammen med en mand, der har Alfred, min papbror, og min far, han fandt sammen med en kvinde, som har Ludvig, min papbror. Og så min far og hans nye kone, så fået Storm og Victor, som er mine små 2 lillebrødre, men jo som så er halvbrødre, for vi har kun samme far. Så det er i hvert fald sådan, som min familie den fungerer. En meget fun fact, det er, at jeg er ret allergisk, føler jeg selv. Alle mine venner kan skrive under på, at jeg altid klør min næse helt vildt. Næsetippen, den klør så meget. Jeg var så til lægen med det her for nogle år siden, hvor jeg fik erklæret allergi over for græs og birk. Så det må jeg da være, men jeg tror også, at jeg er allergisk over for støv. Jeg nyser afsindigt meget, hvis jeg skal for eksempel tage mit sengetøj af, fordi jeg skal til vask eller sådan et eller andet, at jeg skal ned og åbne en skuffe, hvor der kommer støv op. Altså, så bliver det godt helt imod. Og så er der også bare ret mange grøntsager og frugter og sådan noget, hvor min tunge bare begyndte at klø helt sindssygt. Her for nogle måneder siden, der drak jeg en pick me up fra Joe and the Juice, og min hals snævrede sig så meget sammen, at jeg lød som en eller anden havnearbejder. Jeg lød sådan her, jeg kunne slet ikke snakke. Det var simpelthen for mærkeligt. Jeg laver altså lige min øjenbryn, og der skal jeg lige være lidt koncentreret, så der kan jeg ikke snakke om fun facts imellem, så ved jeg i hvert fald bare, det går galt. Og ellers så kommer jeg til at sige helt vildt. Så har jeg lavet min øjenbryn, og nu vil jeg lige lave en lille winged eyeliner. Nå, men sidste fun fact, jeg har til mig selv. Okay, det her, der kræver også koncentration. Jeg elsker at lave sådan en lille mørkebrun eyeliner med noget mørkebrunt øjenskygge. Det synes jeg bare er mega flot, det er faktisk begyndt at gøre hele tiden. Så skal jeg bare lige have lidt mascara på. Så har jeg fået lagt min mascara, og så det sidste, jeg faktisk bare lige mangler, det er at lægge noget lip liner og lidt lipgloss. Og så er mit look egentlig færdigt, skal den her bare lige tørre. Okay, så nu er jeg faktisk blevet færdig med at lægge min makeup, men jeg tænker lige, at jeg vil fortælle fun facts videre. Så kan jeg også koncentrere mig lidt mere. Fun fact igen, jeg har sindssygt svært ved at multitask, og hvis du snakker til mig imens, at jeg laver noget andet, så højst sandsynligt, at jeg ikke svarer. Fordi jeg hører det simpelthen bare ikke. Det er ret sindssygt. Og man kan spørge alle, der nogensinde har tilbragt tid med mig. Har du prøvet, hvor du har snakket til Louise, hvor hun bare ikke har svaret dig? Alle vil vide lidt svar, ja. Det er faktisk lidt et problem. Men ja. Jeg kan ikke rigtig gøre for det, for jeg hører det som sagt slet ikke. Nå, men sidste fun fact, jeg har til jer, som jeg selv har skrevet ned om mig selv, det er, at jeg er sindssyg til at huske datoer, tidspunkter, måneder. Og det er fordi, at jeg har et helt system op i min hjerne med, hvordan jeg husker ting. Det er nemlig sådan, at når jeg ser et år for mig, så ser jeg et år som sådan en skive. Og I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvis I gør det på samme måde, eller hvordan I ser et år for jer. Fordi alt sammen er noget, jeg ser visuelt ind i min hjerne, men jeg ser året som en skive. Og det kommer an på, hvilken vinkel jeg ser det fra, men vintermånederne er ligesom øverst. Og det er fordi i 0. klasse, der lærte månederne, der lærte jeg det på den her skive, og så er det bare sat sig fast ind i mit hoved. Så det er også mega nemt for mig, når folk siger for et halvt år siden, så ved jeg præcis direkte, at nu er vi i august, så det må have været i februar. Fordi jeg ligesom ser det på den der skive. Og så husker jeg alle år og alle måneder. Altså virkelig, jeg kan også huske alles fødselsdage, og jeg kan huske, hvornår jeg lavede ting på specifikke datoer og alt muligt. Folk er virkelig bare sådan, hvordan kan du huske det? Og jeg er bare sådan, det kan jeg bare. Jeg har mødt en person før, der ser det på samme måde, som jeg gør, og også er sindssygt til at huske ting. I må virkelig gerne skrive, hvis I ser
året på samme måde som mig, fordi at jeg virkelig kun mødt en person, der gør det på samme måde. Men det var i hvert fald alle de fun facts, som jeg havde om mig selv. Der er en grund til, at jeg også har spurgt mine veninder, fordi de har måske skrevet nogle ting, som jeg ikke lige selv har tænkt over, eller i hvert fald selv ville skrive ned. Det er ikke alle overhovedet, der lige fik svaret mig, men der er i hvert fald tre, der har svaret mig. Den første, der svarede mig, det var Katrine, så nu tænker jeg lige, at vi skal se, hvad hun har skrevet til mig. Og da jeg spurgte hende, om hun ville sende nogle fun facts til mig, så skrev hun bare sådan der, du gør jo så mange skøre ting. Men det første, hun skriver, er, at hun altid kommer i tanke om, at jeg helt random spørger, er det rigtigt, at, og så siger jeg et eller andet skørt, som ikke passer. Så hun skrevet et eksempel her. Er det rigtigt, du har vist patter til Jamilian? Og det er fordi, min humor simpelthen bare er så plat. Der var en gang, hvor at Aya, min skønne veninde, kom hen og sagde, at Angel havde rystet sine patter for Jamilian i Fælledparken. Og det skal I bare lige vide, det er overhovedet ikke sandt, men det er sjovt. At se folks reaktion, når man siger det til dem sådan, er det rigtigt, at du har det her? Så folk er sådan, hvad? Folk er helt i panik. Er du ikke for at være under over for folk? Det er bare fucking grineren. Og ja, det siger jeg altid bare for at tage lidt pis på mine veninder. Sådan der, er det rigtigt, at... Og så har hun også skrevet, eller er det rigtigt, at du engang havde en fugl med i biografen? Og det er rigtigt, fordi vores veninde Helena havde altså taget et fugleæg med ind i biografen, og så havde det klækket ned i hendes lomme, og så havde det siddet og sagt pip. Og så er det bare sjovt at spørge hende flere år efter, jeg ligesom fandt ud af det. Sådan, er det rigtigt, at du engang havde taget en fugleæg med i biografen? Fordi de sådan, ja, det er rigtigt. Og så skriver hun så, at jeg aldrig giver en fuck, hvis nogen snakker lort eller har dårlig opførsel, så fortæller du, hvordan landet det ligger. Og ja, det er som sagt rigtigt, det nævnte jeg også. Ikke fuck. Så skriver hun også, at jeg har revnefobi. Og ja, revnefobi, det kan jeg prøve at forklare jer. Altså, jeg tror ikke, det er en oprigtig fobi. Det er bare fordi, jeg synes, det er ubehageligt at kigge på revner. Dybe revner. Jeg kan ikke helt forklare det. Ligesom folk har det med de der huller, sådan har jeg det med revner. Jeg kan ikke klare det, og hvis der er sådan i et træ, er der sådan dybe revner i den der bark, eller sådan. Jeg kan ikke. Jeg kan faktisk ikke. Sådan en tunge, der er sådan et billede af sådan en tunge med sådan en rev. Det kan jeg slet ikke. Jeg kan ikke kigge på det. Jeg synes, jeg får det seriøst ubehageligt af at sådan tænke på det og kigge på det. Så det er, hvad hun mener med, at jeg har revnefobi. Så det var de ting, som Katrine hun skrev, og nu går vi lige videre til hvad Angel hun svarede mig. Angel hun svarede mig sådan her. Fun fact om Louise. Hun får de sygeste grineflip lige pludselig. Og det er faktisk også et fun fact, for jeg har et ret karakteristisk... Hvordan siger man det? Jeg har et ret karakteristisk grin. Så skriver hun... åben mund, når hun koncentrerer sig. Hvad? Okay, det har jeg aldrig selv tænkt over eller lagt mærke til. Okay, så Angel, hun skriver så, hun spiser krumme på tallerkenen, men ikke selve maden. Og der var jeg sådan der, hvad fuck mener du? Men det er fordi, det hun mener med det, det er, hvis jeg spiser et eller andet på en tallerken, så spiser jeg aldrig sidste bid. Jeg ved godt, det lyder fucking underligt. Men hvis nu jeg spiser en rugbrødsmad, så er der altid en lille bid af skorpen tilbage. Altid. Og sådan min mor, igennem jeg voksede op, og hun også altid sådan, hvad har den gjort der? Hvorfor kan du ikke spise den? Men jeg ved, altså, det ligger bare i mig. Jeg ved ikke helt. Det skriver hun også. Hun hader at kigge på folk, der børster tænder. Og det er rigtigt. Hvis man sover hjemme hos mig, hvis jeg børster tænder, så skal vi altid børste tænder hver for sig. Eller i hvert fald, så børster du tænder først, og så børster jeg tænder. Fordi jeg får sådan en gag-refleks, når jeg børster tænder, og jeg står sammen med andre, der børster tænder. Det er bare det der med, sådan, når man skal spytte det der tandpasta ud, og sådan, jeg kan. Og jeg har bare den sygeste sådan, gag-refleks. Så det kan jeg virkelig ikke. Det jeg siger, det er sjovt at se, hvad ens veninder har at sige, fordi det er noget, man ikke selv lige har tænkt over. Men som de jo har observeret ret så grundigt. Så skriver hun så, meget sjældent hun låner tøj af andre. Okay. Ja, det er det faktisk. Jeg låner ikke rigtig tøj af andre. Det er ikke for at lyde sej eller noget, men det gør jeg ikke rigtigt. Så skriver hun så også, at der er lidt roder hos mig, og det tager jo som et kompliment. Men jeg er som sagt virkelig et ordensmenneske, og nej, der roder faktisk aldrig, fordi jeg rydder bare altid op. Så sådan, det er meget sjældent, at der er nogen, der i hvert fald får at se noget, der roder. Så skriver hun så, hendes livret er McDonald's. Det vil jeg altså ikke lige sige, at sådan der rigtigt. Altså, jeg kan rigtig godt lide Mac'en, men sådan, det er ikke min livret, men sådan, jeg craver det bare ret meget. Det er sådan, virkelig hyggeligt at spise Mac'en med sine veninder en eller anden fredag aften og se reality tv. Så ja, jeg kan godt lide McDonald's. Jeg har været lidt mere obsessed med det, end jeg er nu, men sådan, jeg kan godt lide Mac'en. Og Angel her skriver også altid, Louise elsker at lave opdagede historier om en, så folk tror på det. Og det igen, det er ikke for at drille eller noget, det er bare ren spas. Altså sådan, det er bare for at tage pis på folk og se deres reaktion. Og hun skriver så også, det starter altid med, Angel, er det rigtigt, at... Og så får jeg et grineflip, inden hun
inden jeg siger det. Så ja, jeg er en lidt speciel person. Og så har Emma, min veninde, også skrevet nogle fun facts om mig, og det kan jeg lige læse op. Hun skriver, går til håndbold, elsker krimi, og så har du fået en af dine bedste veninder igennem din papbror. Og det er faktisk rigtigt, for jeg kender Emma igennem Alfred, min papbror. Det er ret grineren. Og det er fordi Emma engang var kæreste med en, der var i Alfreds vennegruppe. Og jeg har meget ud sammen med Alfred og hans venner, og så var Emma der ligesom os, og nu er vi bare blevet veninder. Og det er også rigtigt, at jeg går til håndbold. Det har jeg som sagt sagt over, at jeg elsker krimi, fordi det gør jeg virkelig også. Jeg synes, noget er så spændende. Og sådan, min papbror har også flere gange spurgt, om jeg ikke skal være sådan efterforskningsleder og sådan noget, hvor jeg sådan... Så skriver hun, når du bestiller cheeseburger på Mac'en, er det en plain med ekstra ost? Ja, nogle gange faktisk. Nu er jeg faktisk godt begyndt at kunne lide sådan en normal cheeseburger, men engang var det altid en plain med ekstra ost. Det smager altså virkelig godt, hvis ikke man har prøvet det endnu. Så skriver hun også, du har været afhængig af lashes, men ikke længere. Pangting, meget pænere. Åh. Og det er rigtigt, jeg har været meget afhængig af lash extensions. Jeg fik lash extensions, siden jeg gik i 1.G, og først sådan her for 4 måneder, så stoppede med det sådan for real. Men jeg fik altid lavet lash extensions, og det vil nok sige, at jeg fik lavet det i sådan 3,5 år eller sådan noget der. Det er ret sygt. Men tak fordi du synes, det er pænere nu. Du har uhyggeligt meget tøj og tasker. Noget af mine veninder altid siger til mig, det er, at du har godt nok meget tøj. Jeg er også meget villig til sådan at låne det ud, der er rigtig mange, der har. Jeg har nogle gange nødt til at have sådan en note over, hvem der har hvad, sådan, for jeg skal lige huske, at jeg får det tilbage igen og sådan noget. Men ja, det har jeg. Hvis du så min sidste video, så har jeg også virkelig fået ryddet ud i det, så det er godt. Du er ikke så god til at multitaske, skriver hun så, og så skriver hun så held og lykke med videoen, når du skal lægge mig op og fortælle fun facts om dig selv imens. Og det er præcis det, jeg også snakkede om tidligere. Fuck, hvor det griner. Jeg er nemlig sindssygt dårlig til at multitaske. Jeg synes, det er så sødt for folk, når de har været sammen med mig, og de bare har sådan snakket til mig, eller spurgt mig om noget, og jeg bare ikke har svaret. Der er også nogle gange, hvor de har prøvet at tage en video af det imens. Så selvom vi sidder lige over for hinanden, men jeg bare lige sidder og laver noget andet, måske bare lige sidder og tjekker noget på min computer eller min telefon, eller måske bare lige står i køkkenet og laver et eller andet, de kan vitterligt stå og snakke til mig, og jeg svarer mig. Jeg er vitterligt helt stille. Jeg laver ikke engang noget med mig. Men det er som sagt, fordi jeg slet ikke... Ej, jeg har det for sjovt over det her. Det er fordi, at jeg slet ikke hører det. Og sådan, da jeg var mindre, så var min mor også sådan, Louise, svar lige. Og så er jeg sådan, hov, hvad er nogen, der siger noget, du ved? Jeg bliver helt sådan... Ej, det er virkelig sønt. Fordi mine veninder, de har bare sådan indforstået med det. De sådan, går ikke hen og rusker i mig eller et eller andet. De er bare sådan, nå. Hun svarer mig ikke. Men som jeg også lagde mærke til, kunne jeg ikke lige lægge min sidste makeup, fordi at det var lidt sværere. Jeg kunne ikke snakke imens. Jeg er så dårlig til at multitaske. Altså kan man godt gå til et kursus, hvor man lidt lærer det, for jeg kan ikke. Men det var egentlig alt for den her video. Jeg håber måske, at I fik et lidt bedre indblik af, sådan, hvem jeg er som person, og fik sådan, måske blev lidt overrasket over nogle af de her fun facts, og sådan, måske havde I ikke lige set den komme, eller måske synes I bare, det var lidt sådan sjovt, og man var lidt nysgerrig. Det var i hvert fald vildt sjovt at filme med den, og så fik jeg også samtidig lige lagt lidt makeup, så nu er jeg klar til at komme hjem til min mor og spise. Det glæder mig vildt meget til. Og så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, hvis du har set hele vejen hertil. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned og skriv et fun fact om dig selv. Så vil jeg selvfølgelig læse det. Jeg vil takke dig for at se hele vejen hertil, og så vil jeg selvfølgelig også like-reacte din kommentar. Og så er der faktisk ikke så meget mere at sige, end jeg håber, at vi ses næste mandag igen, og i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!